Nogle gange vil man gerne plotte datapunkterne sammen med regressionsgrafen. Og nu vil jeg vise, hvordan man i TI-Inspire CAS til iPad kan gøre det. Og jeg starter videoen her, hvor jeg har sådan set lavet en regression. Så jeg har mine x-værdier og mine y-værdier tastet ind. Og jeg har fået lavet, jeg kan se det er lineær regression. Og jeg har fået en ligning ud af det osv. Det viser jeg i en anden video, hvordan man gør det. Så her er vi altså nået, og nu vil jeg gerne have lavet et punktplot. Så det første jeg gør, det er, at jeg skal lige have markeret de to kolonner, hvor mine data står. Og så er det vigtigt, at man klikker ind her i det lille A, eller B, en af kolonnerne, man tager. Der klikker man lige ind, og så bliver den markeret på den der måde. Det kan godt være lidt svært lige at ramme rigtigt, så må man lige prøve et par gange. Så er det kun den ene kolonne, der er markeret, og så hiver man simpelthen i en af punkterne her, og lige hiver ud og får den anden kolonne markeret også. Så ser det sådan ud. Og så går man ind i værktøjsikonet her. Det der ligner en svensknøgle. Og så kommer der en menu frem, og der vælger man data. Og i den næste menu, der kommer frem, der vælger man hurtig graf. Og så får vi sådan set plottet datapunkterne her. Og vi kan se, at de navne, som der står heroppe i kolonnerne, de bliver sat ind her på x- og y-aksen. Jeg vil også gerne have plottet regressionsgrafen. Og så går jeg ind en gang til i værktøjsikonet. Og i den menu, der kommer frem, der vælger jeg undersøg data. Og i den næste menu vælger jeg regression. Så skal jeg bare vælge, hvilken type regressionsgraf jeg vil have tegnet. Og det her, det var jo lineær regression, så jeg vælger en af de to lineære regressioner. Det er ligegyldigt, hvad for en. Og så har jeg fået tegnet grafen for den her regressionsfunktion, som jeg fik lavet mig før.